Velkommen til konceptet Tidslommer på Aalborg Havnefront. Designkonceptet består af en tidslomme, som er fysisk placeret på Aalborg Havnefront og så tilgås gennem en udviklet mobilapplikation. Her vil det gennem en medieoplevelse på en smartphone være muligt at få kendskab til Aalborg Havns historie og lokation. Der læses på standarden omkring oplevelsen, hvorefter applikationen downloades til telefonen ud fra instruktionerne på standarden. Der navigeres rundt i menuen, hvor der kan ses, hvilke tidslommer, der er tilgængelige for spilleren, og hvilke der kan opleves med Augmented Reality. Der vælges en tilgængelig tidslomme, hvorefter et lille filmklip vises omkring tidsperioden. Det er dog muligt at springe over dette videoklip og gå direkte til spillet. Spillet tages i brug, hvor det i denne tidslomme omhandler containerfragt fra Aalborg Havn. Her skal containerne flyttes fra kaj til skib for at vinde. Spillet vindes, og tidslommen er dermed gennemført. Det er nu muligt at se et skib gennem Augmented Reality ude i fjorden. Jo flere tidslommer, der er gennemført, jo større skibe er det muligt at se. Her ses, hvordan det er muligt at dekorere det vundne skib efter eget valg. Det er nu muligt at uploade et billede af skibet til de sociale medier, hvor der samtidig reklameres for Aalborg Havn og oplevelsen tidslommer. Efter oplevelsen kan de enkelte tidslommer også besøges og gennemføres derhjemme. Her vil det på et andet tidspunkt således være muligt at besøge den fysiske tidslomme på Aalborg Havnefront, hvor de vundne skibe kan opleves med Augmented Reality.